hurtig status herfra. Vi er ved at udbedre campen. Status er, at det er så her, vi skal sove i nat. Så det bliver lækkert. Nu er vi ankommet her til skyttegraven igen, og det er lang tid siden vi har været hernede. Nu skal vi have en total sej camptur. Har du noget at sige om at være her? Det er fucking hyggeligt. Det skal nok blive godt. Vi skal sove her i nat. Så det skal sgu nok blive en god tur. Jeg tror også, det bliver meget godt. Nå. Her har vi alt udstyret liggende. Så går vi herover til den meget fede skyttegrav, vi endelig har fået lavet. Det er mig, der har gravet skyttegraven. Nora har bare stået og kigget på. Jeg har det også hjulpet, altså. Hallo, det er da mig, der har lavet det meste. Nej, jeg gør ikke. Det er mig, der har lavet det meste. Hvorfor er det, vi hører musik? Og du tager simpelthen solbriller på, selvom solen slet ikke skinner? Det er mod grupperne. Vi kan se solen bryde frem nu. Sorte sky er væk. Status er, at nu er vi hoppet i posen. Godnat. Godmorgen. Status herfra det er, at vi har sovet nu hele natten. Nu skal vi vågne. Vi har vågnet for ikke ret lang tid siden. Og ham der, han er stadigvæk ikke kommet ud af posen endnu. Jo, jeg er kommet ud af posen. Sådan er det. Prøv at tage bukser på. Jeg kan lige nå at få sådan en millibar her. Mums Philip Barber. Lige til at starte døren ud. Den må face. Okay. Husk at kaste. Og det var så alt, hvad jeg havde for den her video i dag.